Hvornår siger Nygaard nej til en patient? Jamen det gør vi, hvis vi skønner, at der er noget psykisk, der er tilhinder for det. Eller sygdom, der er tilhinder for det. Eller hvis der er nogle forventninger, vi ikke kan indfri. Så siger vi nej. Kunsten er se godt ud. Hvad er det for en kunst? Jamen, det er at se godt ud. Det er jo meget subjektiv ting. Og det vigtigste er, at man selv føler, at man ser godt ud. De fleste kvinder, for eksempel, som skal have bryster, de laver det hverken for deres kærestes skyld, eller for deres mands skyld, eller for nogen andres skyld, end deres egen skyld. Men du er jo læge. Jeg troede, læger behandlede syge mennesker. Jeg behandler også raske mennesker, hvis jeg kan gøre noget, som gør dem godt. For eksempel at give dem velvære. De fleste, eller snarere alle mennesker, er ikke perfekte. Det at være ikke perfekt, det er det mest naturlige. Der er drømme, og så er der forventninger, og så er der håb. Og det er jo alle de her elementer, vi beskæftiger os med. Vi prøver jo efter bedste evne at læse deres tanker, læse deres forventninger og deres håb. Og vi prøver at justere disse forventninger til et realistisk niveau. Men det lykkes ikke altid. Man kan ikke garantere, for at man ikke kommer til at gøre skade, men man kan tage alle de forholdsregler, der er. Og man kan begrænse sig til de behandlinger, som man ved, der er en meget høj sikkerhed med, og hvor der også er en høj patienttilfredshed, og hvor der er en lille risiko for, at man bliver syg. Men det sker. Nogle gange så kommer der nogle kvinder ind, som for eksempel har nogle, efter min mening, fantastisk flotte bryster i forvejen, men vil have dem større. Hvor det kan være uforståeligt for mig eller for nogle af plastikkirurgerne. Men på den anden side, vi er ikke smagsdommere. Så længe vi har en god fornemmelse af, at det vi gør er sikkert, og at vi kan indfri deres forventninger, så gør vi det. Hvad vil du sige til de 19-årige datter, der kommer og siger, Jesper, jeg vil have nogle større bryster? Ligesom at have dem, så vil jeg sige, så skal man være velkommen. Og når man tager den beslutning, så vil jeg være moden, så vil jeg selvfølgelig levere de bryster til hende. Uden betænkeligheder. Uden betænkeligheder.